I dag vil jeg gerne vise lidt om den splatterpistol, om hvor hårdt den kan skyde, og den kan skyde 75 km i timen, og jeg vil forsøge at ramme forskellige ting. Lad os forsøge at ramme et stykke pap. Som I kan se, er der kommet hullet, der har åbnet sig. Lad os nu forsøge at ramme boksehandsken. Som I kan se, er der ikke sket så meget, men bare et mærke. Lad os nu forsøge at ramme Pepsi Max Plus fra oven. Som I kan se, er der bare kommet en lille bøje. Den var både. Som I nu kan se, har jeg flækket på strøm, som ikke var med vilje. Jeg håber, jeg kan fikse den. Men ellers, abonner, subscribe, tak. Ha' en god dag. Hej.